sådan et på. Kan du ikke bare tage sådan en? Kom, Pep! Fremad, den forkerte vej. Kom. Ja, kom, vi skal arbejde, Gilly. Bertil skal falde ind. Kom bare, Bertil. Bertil og Gilly arbejde sammen. Snakke. Kom, kør! Kom igen. Nora, det der. Det godt. Spiller! Høp, vi skal med fremad! Ja, det er godt. Forfra! Sådan. Godt, det der, Florian. Kom, Nora længere ud af. Du skal lave bredden, men du må ikke bare løbe væk med ryggen til. Nu spille bold. Nora, kør ud af. Du bliver ved med at køre ind af. Nora. Helt ud, så vi laver bredden, ikke? Og når vi så kommer derop, så kan vi søge. Hjælpe! Kom, mand. Kom, sæt den med. Jeg skal have noget løb ud. Christian! Godt, Oscar! Ja, vende! Det er dig, skal dig. Bertil! Du skal søge bolden. Du løber væk hver gang i øjeblikket. Godt spillet. Romal, du laver meget afstand. Kom bare. Sådan, godt arbejde. Så tag turen. Kom nu. Ja. Den har I før. Bertil, ikke bare løb væk. Gilly, så er det dig, hvis Bertil kører. Sådan, kom Gilly. Kom. Hey, lad os nu vælge at spille bredt i stedet for. Giv ham noget hjælp. Bertil! Sådan. Godt taget. Super! Grete! Super flot. 1-2. Rigtig fint. En fin ryg, du har, Sten. Ja. Var det dig, der fik den nu den her gang? Det plejer at være meget skidt. Bevægelse! Kom, Kalle, tro på det! Shit, han pacer. Det er sygt, han. Fuck, han er syg. Har du set, det var godt? Jeg ved ikke, hvor meget vi har taget. Lille, du skal godt have løbende med nedad, når vi kommer op af, ikke også? I stedet for at blive lige op og køre på tværs. Men motoren løber ind. Tag nu bolden til dig. Kom, tag bolden til dig. Godt. Ja, Rufo. Så finder vi lige de rigtige pladser, drenge. Bertil kigger. Kom nu, Kalle. Du skal spille tættere på. Sten, vi er opmærksom på Kalle af halv. Han er uden.
ikke have 2. Men nej. Hvad mener med 2? Minutter. Lav nu noget afstand, så I kan løbe i bolden, i stedet for at stå derinde. Han står rigtig langt over. Hvis de får kontor, så beskyder han noget. Hvis der ikke er samtale nummer 8, hurtigere. Så er han Rumi! Rumi! Jeg så ikke noget. Romalski! Jeg så, det var bare Rigtig godt. Jeg så bare Det er efter aftalen. Ja. Jeg skulle da ikke hjemme. Der er ikke der eller noget. Det Det her. er fordi han der turen for os, og han ikke trækker med. Tak, der er lyd på. Jilly, kom, vis du er med. Sådan, kør. Kom, Romal. Romal, du er der. Ja, så prøver du, Florian. Prøv, Florian. Ja, og Flo. Ja, Ja, fint. udmærket. Igen. Ja, Kalle er god til frispark. Det er Romal og Floren og Yilmaz også. Ja, Yilmaz kan skyde så. Prøv at se, hvad de gør. Det er det samme hver gang, Romal. Det er dig, der skal dække af derovre. Til middag. Ja, godt, Nora. Tag løbet, Nora. Og bræt stadigvæk. Godt spillet. Ja, det er godt. Det er mega godt lavet, Nora. Nora! Kunne du se, hvad der skete, når du holdt bredt? Romal, så åbner du. Rigtig godt, Nora. Hver eneste gang, så bare tæt det derovre. Du bliver spillet ned der, så bliver du spillet langt. Så tæt den af over, så tager Men det er også rigtig gode, ikke? De siger bare lige nu, så går det så meget. Det er også at gøre det bedste. Det handler ikke om at være Sure bedst. på det, jeg kan være bedst. Det handler heller ikke. Kom, vi skal lige have markeringerne igen. Lille. Kan du huske det til det? Holder. Nu Christian, hvad laver du? Det er hårdere, når man skal lave hovedstød og bare noget hårdere. Det var ikke så meget første gang. Drenge, kan I ikke gå lige lidt tilbage? Bolden går, spil mig. Ja. Vi ser den på... Vi ser den på YouTube i aften. Det er sporten. For satan. Ja, kom nu, det sidste. Bevægelse, drenge, bevægelse. Kalle, lav bredden, Kalle. Kom nu, Jilly. Han skal løbe i hullet der. Og ryk på. Der skal fyldes op. Kom, Jilly. På skærmet. Kom, de ved, hvad det er. Kom. Sådan, rigtig Jilly. Kom, Kalle, tæt på. Ja, der kan kun blive de 2 steder, Jilly, nu. Skal du bare dække. Sådan, godt, Jilly. Der, afvendende, Jilly. Der placerer og sådan noget, ikke? For at lære af det. Jilly, når de der bolde kommer op, så lad være med at løbe det samme sted. Kør ned i et hul, så du kan lige spille i stedet for at få den ved 1-2. Ikke også? Tag farten. Der er ikke noget, der hedder offside i 8-mandsfodbold. Bevægelse! Kalle, du står stille! Ja, nu er der. Ja, så det går. Det er rigtigt. Spil nu 1-2! Den for at drible! Ja, kom igen. Godt taget, mand!
Udfordrer Ili! Ja, det er jo. Vi har lidt varme lidt. Sådan, Bertil. Super. Få aftalerne på plads med det samme. Få aftalerne på plads. Hep! Ili! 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 Romal, kom! Der er ingen grund til at stille sig derovre. Vi skal løbe alle hængs for det. Godt, Nora. Godt arbejde. Godt, Romal. Der skal lige ind og tage af. Kom, drenge! Kom, drenge! Hvor fyrer der, mand? Kom væk, kom nu! Kalle! Vi skal lave noget bevægelse, Kalle! Kom nu. Godt, Florian. Jeg hænger på! Ja, kom nu! Hjælp ham nu et! Nu står vi og kigger. Spil nu bold! Godt, Nora. Hvor er det godt? Nå, okay. Ja, men ideen er det sgu. Og passiv, vi står og venter nu her. Nora, det var en rigtig god idé. Måske bare råbe dem lidt før. Kom nu, I ved, hvad der sker. Romal, det er dig, der skal lukke af på de der lange bolde nu. Du må godt flytte dig. Og Bertil. Nu tæt, kom nu. Skidt det er. Kør langt! Kør langt! Kom bare, Nora. Ej, Ili, vær med og lidt presset. Nora, kigger nu. Ja, ved hvad, det er hårdt. Sådan, hænger på. Ja, kom igen, til kanten. Hjælp nu, hjælp mig! Godt, det der. Nora, super godt kørt. Super godt. Kalle, vi ved, hvad der sker. Romal, vær klar. Ikke også? Det samme her, Florian. Den kommer langt. Den kommer bare de der bolde. Sådan. Super. Ja, kom igen. Få pladserne. Kom. Christian. Kom nu, Christian. I slipper. Kom nu! Hjælp ham! Romal, det er det, vi har snakket om. Kom ud af! Sætter Skov. Kom. Lad nu være med at vende ryggen til at løbe væk. Fortæl ham, hvad der sker. Hjælp ham nu. Så han kan dreje rundt. Christian, du løber bagom ham. I må ikke stå stille. Værsgo, Kalle. Ja, Kalle, det er godt løbet.
tager lidt ansvar hernede i lige øjeblikket. Så lader du alle de andre arbejde. Du kan også godt gå ind og tage en markering og sætte på. Nu fodbold! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Sådan, drenge! Ballade, drenge! Ballade, Godt Nora! spillet, drenge. Super flot. Kom det med! Nu er du aftalerne. Nu er aftalerne på plads. Nej, du kan se den lige så snart, så træk den op, så vil han ikke få den med langt ned, så lukker vi af. Ja, rolig. Spiller bare det her. Jeg siger det, så jeg gerne vil. Gerne vil dybt. Nej, kom, du skal lukke af. I skal bare ikke have lov til at blive retvendte. Vi er det rigtige førsteholdsspiller. Tag Martin til at køre. Jeg tror, hvis de kommer tilbage, så kommer de. Hassan var anholdsspiller, var det? Ja, Flotte og... Nej, og det eneste, der ikke var anholdsspiller. Godt lavet, Kalle. Det eneste, Lili, kan du være med på at løbe væk? Bertel og Lili. De er direkte op på Og Krette. Nora! Spilleren ikke i Lundegården. Ja, det er flot. Godt til. Han kigger faktisk, han ikke kan tage den. Godt løbet med, Nora. Godt spillet, Lili. Dommer vi bytter næste gang. Pas nu på! Godt arbejdet! Lytterdommer! Kalle! Nora og Lili ud! Lili, bliv Så jeg er højre kant. højre kant, venstre kant. Angriber. Jeg glemmer at sige det. Husk nu, at når de har bolden, så skal du ligge og arbejde skråt tilbage. Ikke løbe efter bolden, men løbe skråt tilbage. Godt arbejde derinde, Kalle. Kalle? Godt. Så vil han lige snitte det. Her, Brette. Johannes er der. Kom. Så går han i vejen. Det er synd at være Johannes der. Hassan, rigtig side, Hassan! Hvad har du gjort? Nej. Hvem ligger frem? Det gør Jans. Bare der, Johannes! Johannes, bare der! Vi kommer til dig. Kigger. Redal! Rigtig, Johannes. Godt tilbage, Johannes. Kom. Nu skal der slippes forfra, så flyttes over. Hvis vi gør det, så bliver vi presset ned. Det er jo en flot mål, det der med. Skumbogen, der er helt stærkt, ikke? Og dig der indover. Jeg fik den af Greta, så spillede Mig. Indtil dig. Kan du ikke se andre? Kun mig. Ej, det var skidt om det. Jeg tror ikke smør mig sige noget, det kan sige tak. Vi stod da godt nok på hende. Han har fået 3, eller 3.
Bertil, Greta og... Fremad, altid fremad på indkast. Kom bevæg, stop, du har stille. Så løb frem, så kan Johannes komme ned. Se Hassan. Kig op, så I ikke bare løbe på bolden alle sammen. Det er ham, der rigtig med med at sige, Du har skov med. Igen, vores næste bølge løber lige bag ryggen på ham, så han har ikke en mulighed for at spille. Vel? Du skal have sådan ud på siden af ham, så han kan spille ham den vej ud, så han kan se ham. Sådan. Fornuftigt. Kom, Christian er der. Sådan. Kom, Florian. Kom. Nej, nu gemmer du dig bag i ham. Nu må du ikke. Ud af, kom. Godt, det der, mand. Johannes, kom. Kom, Johannes. Bare løb imod. Kom, Mikkel, red ham. Hassan, kom. Bevægelse, Hassan. Lige være opmærksom på, jeg tror Christian skal ud. Ja. Hep, drenge! Drenge! Vi skal lige hjælpe boldholderen lidt. Nu står vi og kigger. Hjælp ham! Hassan, du går bare op og stå! Bevægelse! Og tilbage. Og videre over. Det er godt. Rimelig cool. Ja, kommer Jilly, kom. Er du klar, Jilly? Bytter næste gang, dog. Bytter næste gang. Næste gang, dommer! Nej, okay. Hvor kommer jeg? Jamen, så skal vi kalde. Er du klar? Ja, fordi jeg både... Bertil nu. Nåden. Ja, kom her. Hvor kommer Kalle ind hen? Jeg tror, vi tager den bare direkte. Altså midt. Så Kalle på ind på midten. Ja, og I hvem vil. Så er det Bertil og... Skift. Ja, undskyld. David bytter. Bertil og Greta, kom. Jilly her. Bevægelse. Kom, Jakob. Sådan, brug ham. Ja, selvfølgelig. Så brug den baglæns. Det gør også. Jilly. Kom, Jakob. Kom, Jakob. Kom, Jilly. Husk du på midten nu.